Kære Sigrún, kære gestir, velkommen til fremsynningarinnar her hjá Sigrúnu Gunnarsdóttur. Som sædvanlig er jeg lidt i tvivl over, hvilket sprog jeg skal benytte her i dag. Islenskan er der selvsøgte einfaldest for mig, men jeg er lidt bange for, at I måske ikke får fat i alt det, jeg har lyst til at sige, hvis jeg bruger det. Mit førerska er blevet en sindur bedre, men ikke godt nok. Der er stadigvæk en mur mellem mig og sproget, og eftersom jeg har valgt at være lidt personlig i mine ord her i dag, vælger jeg dansk, et sprog, som vi kan alle sammen være fælles om grund af vores historie. Mit møde med Sigrún Gunnarsdóttir skete kort efter jeg kom til Færøerne. I de første måneder, som jeg var her på Færøerne, mødte jeg mange interessante folk, som kiggede forbi kontoret i Norrlandahusene for at ønske mig tillykke med mit nye job, eller bad om et mere konkret møde, hvor aktuelle projekter skulle drøftes. Og jeg må indrømme, at midt i denne tid af nye oplysninger og nye oplevelser, var ikke alle møder lige mindeværdige, men mødet med Sigrún glemmer jeg ikke. Der er flere grunde for det. Egentlig troede jeg, eller måske håbede, da jeg hørte hendes navn, at hun var islænding. Sigrún Gunnarsdóttir. Det er et fuldstændig islandsk navn, hun har det samme efternavn som mig. Andet var, at hendes ærne var stort og spændende. Hun fortalte mig, at vi skulle til Japan sammen. Et projekt, jeg var så heldig at arve efter min forgænger i Norrlandahusene. Men bedst husker jeg hende selv. Mennesket Sigrún Gunnarsdóttir. En kvinde, som forekom mig at være forsigtig, nærmest tilbageholdende i den måde, hun præsenterede sit projekt. Men samtidig kunne jeg mærke en stærk vilje, nærmest en stædighed og en håndgribelig lidenskab for det, hun lavede. I de uger, som efterfulgte vores første møde, havde vi regelmæssig kontakt til at forberede vores rejse. Der er mange ting, som skal på plads, inden man rejser de knap 9.000 kilometer med hendes kunst i bagagen, sammen med værker af Edvard Fuglø og Astrid Lundin. Sigrún var vores rejseleder, den eneste af os, som kendte landet, og hun og hendes kontakter i Japan, grunden til, at udstillingen Laterna Magica skulle vises i 2 byer i Japan, Osaka og Nagoya. Sigrún havde nemlig engang deltaget i en workshop, et sted i Norden, tror jeg, og mødte en japansk kunstner, som siden inviterede hende til Nagoya, hvor hun lærte flere at kende fra kunstnermiljøet der, hvilket igen førte til, at en gruppe japanske kunstnere udstillede i Norrlandahuset. Og den sidste brik i dette indviklede puslespil var rejsen med Laterna Magica til Japan og udstillingen i Osaka og Nagoya. Historien fortæller jeg, fordi den fortæller så meget om Sigrún selv. Jeg påpegede i min åbningstale i Osaka, at måske ikke alle, men utrolig mange projekter, store eller små, starter med et møde mellem mennesker, som taler, deler idéer, lægger planer og udfører dem. Det er for så vidt så sandt, men det kræver noget helt specielt af de mennesker. Der er ikke alle, som er tilstrækkeligt åbne og kreative og fantasifulde og modige, så at de kan og tør deltage i noget så storslået som udveksling af idéer og at skabe et fælles projekt. Et fælles projekt, man tror så meget på, at man kan overbevise andre til at tro på det og at deltage i det. Det er ikke noget selvgivet. Det er der ikke alt, der kan. Det kan Sigrún. Sigrún er samtidig lokal og international. Hun hviler afslappet og selvsikker i sine færøske rødder, samtidig med, at hun færdes nysgerrig og uforfærdet i den store verden. Jeg har et billede af Sigrún, som jeg kan fremkalde lysende klart i mit hoved. Hun er klædt på, som i dag, i sin smukke færøske dragt, og hun står, ikke her i studiet på Færøerne, men i et undergrundstog i millionerbyen Osaka i Japan. Toget er fyldt med mennesker, men alligevel er der stilhed. Hvert eneste menneske
er fordybet i sine tanker eller den nyeste teknologi, og for en fremmed er alle som støbt i samme mål, jakkesæt eller dragter, mørkt, glat hår, og så Sigrun i folkedragten, som en fremmed urt i en ensartet have. Lige så meget hjemme i sin folkedragt, som i undergrundsbanen. Hjemme i sit skin, i sit sind og sine omgivelser, lige meget hvor de er. Og Sigruns kunst er hendes spejlbillede. Hun følger sin egen indre overbevisning, svømmer mod strømmen, hvis strømmens vej ikke passer hende. Det valg, at ikke at følge tidens trend, er ikke så nemt, som Eva Fursell skriver i bogen om Sigrun Gunnarsdóttir, som Listasavn Føroya udgav for nogle år siden. Det kræver en stærk kvinde. Men som Sigrun selv siger, listen er hjerter, som er lade ur og djevetær. Sigruns værker fortæller historier. Færske historier, menneskelige historier, som forstås af alle, uanset hvor de er. Ved første blik ser tilskueren den mest fremtrædende historie, den som fylder mest, den vi først skal lægge mærke til. Et stille menneske, en engel, et hus, men det er kun begyndelsen. I hvert billede ligger der et lag af historier, af idéer, symboler, nuancer. Eva Fursell siger i sin bog om Sigrun, «Tva eit listafolk gjør eit listaverk ligjort, veru verket samstundes løst fra høyenun, sjá listafolkinun, og fær eget liv, og hitjaren fær høve at oppleva ta just som han ønsker.» Og det, kære gæster, er vores rolle her i dag. At hitja og at opleve, at lægge vores historier og vores forståelse til Sigruns værker. Sigruns arbejde er slut. Vores arbejde begynder nu. Kære Sigrun, tillykke med fremsynningen. Jeg erklærer den her med åben. Tak for det.